Det har været fantastisk at være med på TechBBQ 2019. Jeg har holdt en workshop i dag omkring mulighederne for at udnytte og optimere de skatteordninger, der er for iværksættervirksomheder i Danmark, som faktisk er ret gode, hvis man bruger dem rigtigt. Vi har mødt en masse spændende vækstvirksomheder, som flere af dem i den grad har brug for noget rådgivning, og vi ser meget frem til at holde møder med dem. I KPMG Startup Team, der investerer vi tid i vækststedet i dansk erhvervsliv og startups ved at holde gratis møder med relevante virksomheder, som vi erfaringsmæssigt ved virkelig har brug for at få nogle gode råd så tidligt som muligt i deres udvikling. Jo før man får den rigtige vejledning og råd omkring virksomhedsstruktur og skattereglerne, jo mere værdi og jo mere kan man sige, bygger man det rigtige fundament som founder, men også som investor, for at få en sund startup med bedst mulig sandsynlighed for at lykkes.